Godt. Jamen, vi kan jo et eller andet sted godt tage hele objektet ind, hvis vi vil, men ellers er det faktisk bare den her i bunden, vi skal bruge. Men vi kan lige så godt bare tage det hele. Jeg er i Blender. Jeg har Sørens fil her. Jeg har sikkert en egen fil. Og jeg tror, det jeg starter med at gøre, det er bare lige gå op i filer her, og så eksportere. Og det gør jeg bare lige som det gør jeg bare som OBJ. Det er sådan set lige det. Og bum. Så skal jeg ikke bruge Blender mere. Der er ikke noget at bruge til. Så er jeg Houdini. I stopper mig selvfølgelig bare, hvis det er. Eller siger, hey, kan jeg lige få et minut til at følge med? Og jeg skal nok prøve at holde nogle pauser. Godt. I Houdini, helt ny scene. Der er ikke noget hokus pokus for det. Jeg tror, det jeg gør, det er, at jeg finder lige den, der hedder Jesper her. Jeg har gemt et layout. Det har jeg vist jer, hvordan man gør, har ikke det? Jo. Okay. Så hvis mit layout er lidt anderledes end jeres, så det er derfor. Jeg kan bare bedst lide, at det er sådan her. Godt. Jeg smider en geometry node ned, og den kalder jeg bare lige raket. Og herinde, der kaster jeg en fil ned. Okay, der i fyren af. Der kaster jeg en fil ned, og så finder jeg bare lige, hvor min raket den er. Den er der. Boom, her er en raket. Okay. Skal I lige have et minut til at komme så langt? Jeg er lige ved at eksportere min raket. Ja. Jeg har også lidt glemt, at man laver alle de der noder og alt det der. Det er lidt siden, jeg har været inde i Houdini. What? Ja. Nej. Hvad var det, du gjorde det? Hvordan jeg gjorde hvad? Få alle de der noder ned, så du kan få raketten ind. Men faktisk. Okay, så hvis ikke der er nogen noder, så du har en tom scene. Jeg trykker tab, og så kan jeg søge. Ja. Så skriver jeg bare geo, så kommer der noget, der hedder geometry. Så klikker jeg på den, og så kommer der noget. Okay, det er lang tid siden, du har været i Houdini. Ja, det er det. Au, mit hjerte. Nå. Og så dobbeltklikker jeg på den node, for at hoppe ind i den, og så herinde ligger jeg bare en file node. Yes. Men Jonas, så fortæl mig i det mindste, at det ikke er så lang tid siden, du har været i Houdini. Jeg tror, det var sidst, vi havde undervisning, jeg var inde i det. Okay, det er også lang tid siden. Jesper, hvordan er det, jeg får importeret mit objekt ind i den her file node? Det gør du heroppe, der er sådan en lille knap på siden her, hvor der står Open Floating File Chooser. Så det vil sige, du har Geometry File, og så herude, der er sådan en lille stykke papir med en pil på. Så man trykker på den, og så får du en browser, som du kan rykke rundt med. Jeg tror lige, jeg skal blast toppen af min raket væk. Jamen, altså, det bliver ikke så vigtigt. Okay, så beholder jeg bare. Altså, som udgangspunkt, så tror jeg, at vi laver hele simuleringen uafhængig af raketten, og så til sidst, så placerer vi bare simuleringen, så den passer til raketten. Okay. Jeg laver lige igen, altså hver gang jeg søger efter en node, så trykker jeg tab, bare lige sådan I klar over det. Jeg laver det, der hedder en axis align. Og så sætter jeg lige Y
Så det er minimum. Og det eneste, det gør, det er bare, at den sætter objektet, så det sidder på det her construction grid, som jeg har i min viewport. Og hvis I ikke kan se det, så her oppe i hjørnet, i viewporten, på højre side, der har I sådan en hel bar med en masse ting, man kan trykke på. Helt øverst op, der er noget, der hedder reference plane eller orthographic grid. Hvis I trykker på den, så kommer det frem. Og så kan I se, den sidder der. Så smider jeg lige en null node. Egentlig mest for convention, bare sådan, jeg ved, jeg har min raket her. Out. Rocket. Og så kaster jeg lige med Shift P, eller så kan I trykke på den her gule heroppe på i jeres Geometry Node Network. Der har I sådan en bar heroppe, som giver jer adgang til nogle indstillinger i jeres Node Network. Det her det er jeres Node Network viewport. Og der smider jeg lige en post-it note her, og så ser jeg lige lave animation. Okay. Og det er bare sådan en husker til mig selv, at det skal vi have lavet, fordi det kunne være sjovt. Og så sætter jeg bare lige her. Fordi det vil jeg ikke lave nu. Det jeg gerne vil, det er, at jeg gerne vil dykke ned i noget basic partikelsimulering. Og når vi så ligesom har fået the basics down, så kan vi måske gå tilbage og placere simuleringen, så den passer til raketten. Og når vi så har gjort det, så kan vi lave en animation på raketten. Og når vi så har gjort det, så kan vi få simuleringen til at følge med animationen. Så vi bryder lige ned i nogle forskellige steps, så vi lærer sådan de helt fundamentale ting, sådan uafhængigt af hinanden, og så kobler vi det sammen, og så forhåbentlig så har vi en raket til sidst, der kan flyve. Vi ser. Godt. Partikler. De hedder pop i Houdini, så hvis man trykker tab og skriver pop, så får I to noder. I får noget, der hedder pop configure fire portal. Det skal vi ikke råde med. Og så har I noget, der hedder et pop network. Og det hedder et pop network, fordi et pop, det står for particle operator, og network, det er et netværk af noder. Når jeg kaster den ned, så kommer der en grøn node her, som jeg kan dobbeltklikke på, og herinde er der et node af networks. Okay? Skal I lige være med så langt? Ja, jeg er med. Okay. Det I skal kigge på, eller en af de ting, der er vigtige at have i mente, der sker, når jeg trykker her, det er, at I kan se teksten heroppe. Den ændrer sig. Der står Dynamics nu. Så det vil sige, at vi er i en helt anden kontekst. Hvis jeg går tilbage, så kan I se, der står Geometry. Hvis jeg faktisk går helt tilbage til vores Geometry Node, så kan I se, der står Objects. Okay? Tænk på det lidt ligesom folder structures i Windows. Tænk på det ligesom grupper. Vi lægger ting i Geometry Containers, fordi så kan jeg bare flytte på den her, uanset hvad jeg har herinde. Hvis jeg gør vi lige noget helt vildt fantastisk her som et eksempel. Hvis jeg har flere ting sammen her, som vi kan se, gør sådan her, så kan I se, at jeg har en firkant, som sidder dernede, og jeg har min raket. Hvis jeg tager min Geometry Node Selector og trykker Enter, og så jeg flytter den, så flytter jeg alting, der er herinde. Alting, hvad der er displayed herinde. Okay, men I kan se, hvis jeg hopper tilbage igen. Det burde den faktisk vise. Det gør den så ikke. Jo, det gør den. Gør ikke det? Jo. Vi kan se, det er sjovt, fordi den ændrer faktisk construction gridet. Den ændrer ikke lokationen i viewporten. Det der faktisk sker, det er, at den ændrer position. Så det vil sige, det er kun når jeg kigger i object mode, at den her transform, jeg har her, at den faktisk er tillagt. Så det vil sige, I kan se, at raketten den hopper fra 0,0 og hopper herud. Og det vil sige, alt hvad der er herinde bliver flyttet. Og det gør det efter, at alt herinde er blevet beregnet. Så det vil sige, når jeg er herinde, så står mit objekt stadigvæk på 0,0. Men når jeg kommer herud, så står det her. Det betyder faktisk, at vi kan lave modellering på 0,0. Og vi kan lave modellering orienteret til vores, jeg trykker i D for at få vores origin nomen her.
som I kan se. Okay, det skal jeg lige have større. Vi sætter lige til 5, så I kan se det. Så I kan se, at verdensakserne ligger her. Vi kan modellere vores ting i 0,0 i verden, og vi kan modellere dem, så de er aligned med vores verdensakser. Og så kan vi, når vi er færdige med at modellere dem, hoppe herop, og så kan vi animere dem her. Det er ret smart, fordi det betyder, at vi kan lave nogle ret nemme beregninger langs vores akser her, og så kan vi bare gå herop bagefter, når vi er færdige med modelleringen, og så kan vi rotere det alt det, vi har lyst til. Og hvis jeg så skal ind og lave en ændring i modellen, så står den stadigvæk på 0,0. Okay? Så det gør modelleringsfasen en del nemmere. Okay, hvad er pointen? Min pointe er, at når vi så går herind i vores Geometry Node, og vi kigger på vores DOP Network, som det hedder, som er Pop Network. Så det hedder et DOP Network, og det er af typen PopNet. Så det vil sige, alle simuleringer du laver, dem laver du i et DOP-net, som er et Dynamic Operator Network. Den type Dynamics vi laver, Dynamic det er et andet ord for simulering, den type simulering vi laver, det er particles. Derfor kommer det til at hedde PopNet i stedet for. Men noden her er DOP-net. Og de noder, der er herinde, de er pop-noder. Okay. Så vi har en forståelse om, at vi har en kontekst herude, hvor vi kan lave nogle transforms og nogle rotations, som ikke gælder herinde. På samme måde har vi herinde, kan vi smide nogle noder ned, der tager os til en anden kontekst. I det her tilfælde er det en dynamic kontekst. Hvis jeg smider noget ned som noget, der hedder en VOP, så hvis vi trykker tab og søger på VOP, så kan I se noget, der hedder attribute VOP, point VOP, primitive VOP osv. osv. Vi går ikke så meget i detaljer, hvad de her noder kan gøre lige nu, men hvis jeg dobbeltklikker på den, så kan I se, at jeg kommer ind i en kontekst, der hedder Vex Builder. Jeg plejer at beskrive det på den her måde. Det er, forestil jer, at alle de her forskellige kontekst her, det er fabrikshaller. Og det er herinde, man laver mange meget specifikke ting. Så det her, det kunne være et træværksted. Vores VOP kunne være jern. Og når vi så har lavet de forskellige ting, de materialer vi vil, eller de forskellige ting vi vil, så kan vi samle dem et sted, og det kan vi gøre i vores Geometry Network. Når vi så har samlet det, nu har vi vores model, så kan vi animere den, og for at holde det i den terminologi, vi brugte før, så kan vi flytte den fra fabrikken og ud til butikken, eller fra fabrikken og hjem til kunden. Okay? Så derfor så skal I tænke på de her kontekst som forskellige steder, hvor man gør nogle specialiserede ting. Og i vores tilfælde, så er vores DOP kontekst, vores Dynamics kontekst, det her vi laver simuleringer. Her kan vi lave røgsimuleringer, ildsimuleringer, vandsimuleringer, vi kan lave tøjsimuleringer, vi kan lave partikelsimuleringer. Alle former for simuleringer laver vi herinde. Okay? Og der er ingen undtagelser for nu. Og det er fordi, der er altid en undtagelse. Men vi gider ikke koncentrere os om undtagelserne, så vi bliver bare enige om, at vi laver alle vores simuleringer her. Okay. Når vi faktisk beder om, altså når vi laver det, der hedder en append, altså vi lægger en DOP noget ned, og i det her tilfælde, det kan vi også bare gøre, vi kan bare søge på DOP Network, og så kan vi smide den ned. Så kommer den der. Hvis vi gør det og hopper herind, så er der kun én node, og det er et output node. Det er fordi, jeg har ikke fortalt Houdini, hvad det er for en slags simulering, jeg gerne vil lave. Jeg har bare sagt, at jeg vil gerne have en simuleringskontekst, så Dynamics, og det er det, jeg har fået. Det vi gør, når vi skriver PopNet, så fortæller vi Houdini, vi vil gerne have en simuleringskontekst, og det vi gerne vil simulere, det er partikler. Så derfor så laver den et basic setup med particles. Okay? Hvis vi skriver smoke, det hedder en solver. Hvis vi skriver smoke, så er der sådan noget, der hedder, den hedder vist ikke en smoke solver, den hedder vist bare en pyrosolver. En pyrosolver, hvis vi prøver at kigge på den, er også en DOP network. Det er faktisk et værktøj, der er nogen som mig, eller nogen, der er ansat ved SideFX, der har siddet og lavet. Og hvis vi tager sådan en pyrosolver, og vi højreklikker, så kan vi sige allow editing of content, og så kan vi få lov at hoppe ned. Og der kan I se, der er kæmpe node netværk. Og I behøver ikke at forstå det her, men prøv at se, hvad der står her.
der står geometry. Så de har lavet deres egen geometry context, og inde i den geometry context, der ligger .NET, altså en simuleringsnode, som vi kan hoppe ind i, og nu er vi så i Dynamics context. Okay? Så når I ser de her færdige værktøjer for SideFX, så arbejder de præcis på samme måde, som vi gør. Vi er i vores geometry context, og så har vi smidt en Dynamics, altså en .NET, ned, som vi kan hoppe ind i, og nu er vi i Dynamics. Okay? Så der er ingenting, vi gør, som SideFX ikke gør. SideFX, de er måske bare lidt bedre til det, end vi er, og de har nogle lidt mere komplicerede netværk, som vi kan se her. Men det betyder faktisk, at hvis I gerne vil lave et eller andet, lad os nu sige, I godt kunne tænke jer at lave en faktisk røgsimulering. Så det gør vi lige helt vildt hurtigt. Det sker der ikke så meget ved. Jeg laver lige en sfære. Ja. Det gør jeg faktisk herude i stedet for. Vi skal nok komme til partikelsimulering. Jeg giver bare lige sådan en basic introduction til, hvad er simulering, og hvordan virker det. Så nu har jeg en sfære. Så går jeg her på min sfære. Stop Pyro Effect. Heroppe. Det her, det hedder Shelf Tools. Det vil sige, på hylderne heroppe, der er nogle forskellige ting, man trykker på. Jeg selekter bare min sfære og trykker Sparse Billowy Smoke, eksempel. Så skal den lige tænke. Og det skal den have lov til. Og så det, der sker, det er, der kører faktisk bare noget kode nu, der laver en basic setup for jer med en smoke simulering. Hvorfor er det interessant? Det er ikke nødvendigvis interessant, at det er røg, eller at det er ild. Det, der er interessant, det er, at I kan bruge de her som genveje til at komme i gang. Men endnu bedre, I kan bruge det her til at forstå, hvordan opsætter man simuleringer fra bunden af. Lidt ligesom vi kommer til at gøre herinde. Vi kommer ikke til at bruge shelf tools, vi gør det selv. Men hvis I er sådan lidt, det her det ser fedt ud, hvordan har folk lavet det, så er Houdini så helt fantastisk, at I kan bare dykke ned i det. Okay? Så I kan se, at jeg har en sfære her, som jeg går ud fra at bliver brugt sådan noget. Det er faktisk ikke sikkert, at gøre det. Og så har jeg .network, som vi kan hoppe ind i, og herinde der ligger en solver, og der ligger en source, osv. osv. Det skal vi nok komme til at snakke lidt mere om lige om lidt. Og udover det, så er der en geometry node, hvor der er simpelthen en base allerede, en torus her, og nogle forskellige geometry noder. Dem her, dem kan I kigge på, og så kan I egentlig bare sige, okay, en torus, hvad er det? Og så kan I jo inspicere den og sige, okay, en torus, det er den her mærkelige form. Okay, pyrosource, hvad er det? Det er noget, okay, der er en hængelås her, så det betyder, at det er en node, der består af mange noder, så jeg kan faktisk trykke på den, og så kan jeg hoppe ind og kigge. Den består af alle de her noder, hvis man vil det. Så I kan egentlig bare gennemgå alle de her forskellige noder, og netværk, hvis man vil, for at lære at forstå, hvordan er det SideFX opsætter de her ting. Okay? Så hvis I er sådan lidt i tvivl, så prøv at lege med nogle af dem her, og så prøv at sådan at sidde og inspicere noderne. Det er sådan den bedste måde at lære på, kan man sige. Anyway. Godt. Jeg sletter lige det her igen. Og så hopper vi ind i vores raket, fordi det er sådan set det, der er vigtigt. Okay, godt. Vi har vores .NET. Og vores .NET består af nogle forskellige ting. Vores .NET, når vi vil lave simuleringer, består typisk af de samme typer noder, men de hedder noget forskelligt alt efter, hvad simulering vi gerne vil lave. Inden du går videre, Christoffer, har du den der shelf, der hedder .pyro-fx? Altså, fordi jeg tror ikke, jeg har den. Det kan være, fordi jeg er i 21.044. Jeg er 20.05. Ja, hvis ikke den er der, så kan du gå herop i plusset. Ja. Og så kan du sige shelves. Nej, så hvis du siger shelves, så ligger den måske her, men den hedder nok ikke .pyro effect for dig, der hedder den måske bare pyro effects. Ja, sådan shelf har jeg. Ja, okay, og jeg tror det er fordi, de har navngivet den anderledes, fordi vi har noget, der hedder subpyro, og så har vi noget, der hedder .pyro. For dig, der hedder det garanteret bare old pyro, og så hedder det pyro. Men de er her i hvert fald, og hvis I ikke kan finde de forskellige shelf tools, så kan I trykke på plusset og gå til shelves, og så kan I se, at der er en hulens masse shelf tools, I kan lege med her. Den gamle, den hedder Legacy Pyro, kan jeg se. Og det er egentlig ligegyldigt, om de alle sammen er vist, men I kan i hvert fald finde dem herinde. Og så kan I gå ind og sige, okay, der er noget, der hedder
oceans, okay, så vi kan lave havsimuleringer. Der er noget, der hedder partikler, der er noget, der hedder altså fluids, som vand og vandfald og så videre. Der er noget, der hedder rigid bodies, så det vil sige ting, der går i stykker, vægge og alt sådan noget, ikke? Så det kan vi sagtens kigge mere på. Men nu ved I, de er, og jeg anbefaler, at I bare trykker på dem. Så åbn en ny scene, tryk på dem. Det værste, der kan ske, det er, at I starter en eller anden simulering, som er mega tung, og så crasher Houdini. Men fordi det er en ny scene, så er I jo ligeglade. I kan bare åbne Houdini op igen og gøre det igen. Men I kan virkelig lære mange ting at kigge på, hvordan det her det er sat op. Okay. Et simuleringssetup består typisk af 3 ting. Og det er faktisk de 3 ting, som side effects, når vi skriver popnet, så er det faktisk det, vi beder dem om. Vi beder dem om at give os et dubnet, altså en dynamics context, vi kan simulere i, med et basic setup til particles. Okay? Giver det mening? Ja, det tror jeg. Okay. Når vi simulerer noget, uanset hvad vi simulerer, og vi skal ikke bruge de her ting, jeg putter ned nu, jeg viser jer bare lige, uanset hvad vi simulerer, så består den altid af 3 ting. Og uanset hvad vi skal simulere. Her har vi en vellum simulering, det har vi leget lidt med, det var den vi brugte til at lave flag med. Okay. Her har vi det der hedder smoke, så det vil sige det er røg, og herover har vi partikler. Der er 3 ting der går igen. Vi skal altid bruge et objekt. I det her tilfælde, fordi det er partikler, så er det et partikelobjekt. Hvis det er røg, så hedder det smoke object. Hvis det er altså vellum for tøj, eller hvad kan man sige, tekstil, eller hvad det hedder, så hedder det vellum object. Så skal vi bruge en solver. En solver, det er der alt matematikken sker. Det her, det er udregning. Vi skal bruge en maskine, altså en motor, der kan udregne, hvordan vores simulering kommer til at se ud, baseret på forskellige parametre. Det hedder altid en solver. Her har vi en pop solver, altså en particle operator solver. Vi har en smoke solver, så det vil sige en matematisk udregning til røg. Og så har vi også en vellum solver. Det her, det er altid sandt for alle slags simuleringer. Pyro object, pyro solver, osv. Til sidst, så har vi det, der hedder en source. Så det vil sige, hvor kommer tingene fra? I tilfælde af, lad os sige, ild, hvis vi skulle lave ild, så skal vi bruge en source. For at vi kan lave ild, så skal der være noget, der kan brænde. Det kan være træ, det kan være benzin, det kan være så videre. Det vil vi specificere i vores source. Hvis vi skal simulere tøj, jamen så skal vi jo have noget tøj, som vi gerne vil simulere. Så det vil sige, den der t-shirt, den der kjole, hvad end det er, vi gerne vil simulere, det er vores source. Okay? Herover i forhold til partikler, jamen så er det, hvad er det for nogle partikler, hvor kommer de fra? Lad os nu sige, det var støvpartikler, så kunne det være fra gulv. Det vil sige, vi smider en gulvmodel herind, og så laver nogle partikler på dem, og så kommer der en støvsuger og forbi, og så virvler alle støvpartiklerne op. Det kan også være træ, og så simulerer vi partikler, som skal forestilles blade. Det vil sige, bladene falder. Så er vores source træet. I det her tilfælde, så kan vi godt tænke os at prøve at fake simulere noget røg til vores cute raket. Så hvad er vores source? Det er raketten. Det er det fuel, eller det er det brændstof, som den brænder af, når den flyver. Vi kommer ikke til at sætte det så fysisk korrekt op, at vi laver brændstof og alt muligt andet. Så i sidste ende, så skal vi bare have motoren fra raketten, eller hvad hedder det? Altså udstødningen. Ja, præcis, udstødningen af raketten, og det er så der, vi vil have partiklerne til at komme ud. Okay? Det er sådan, alle simuleringer er sat op. Uanset hvad slags simuleringer I laver, uanset om I selv sætter det op, eller I bruger nogle af de her, så er det sådan, simuleringerne er sat op. Godt. Så når man har en base simulering, så er der selvfølgelig en masse parametre, man kan skrue på. Så for eksempel, hvis jeg kigger på sourcen af vores partikler, så kan jeg gå ind og fortælle, jamen, hvor er det, den her source kommer fra? Hvor mange partikler skal den faktisk lave af gangen?
Den har sådan noget, der hedder birth rate. Og det er per sekund. Skal den så lave 5.000 partikler? Skal den lave 50 eller 50.000, 100.000, whatever. Der er nogle parametre, vi kan gå ind og skrue på. Hvor lang tid skal de her partikler leve, før de dør og bliver fjernet? Alle de her ting. Så er der udregning baseret på de parametre på vores source. Så laver den simpelthen simulering. Og de fleste solvers, altså de fleste matematiske algoritmer, har også nogle parametre, vi kan skrue på. For eksempel timescale. Hvis jeg sætter timescale til lavere, så vil den simulere tingene meget langsommere. Så det vil sige, forestil dig, at en partikel flytter sig 1 meter per sekund, og jeg har en timescale, der hedder 0,2, jamen så vil den jo flytte sig 1 meter per sekund, gange 0,2. Så det vil sige en 1/5. Så vi kan styre tiden i forhold til simuleringen, hvor hurtigt går tiden i simuleringen. Vi kan styre sådan noget som, hvis vi går tilbage til Pyrosolver her, så kan vi styre sådan noget som combustion. Okay, jamen den her ting, der skal brænde, vi har, hvornår går der faktisk ild i den? Hvor varm skal den være? Hvor meget er det, vi mener, hvor meget benzin skal brænde af gang per sekund, og alle sådan nogle ting. Det kan blive vildt kompliceret, men det behøver ikke at være. Det er simpelthen matematisk udregning. Og så er det aller sidste ting, som vi har, det er det her objekt. Og det er sådan lidt et mærkeligt ting, men det skal være der. Objektet, jeg plejer at beskrive det som, objektet, det er sekretæren. Så det vil sige, når nu vi har fortalt vores simulering, at det her, det er vores source, og simuleringen, den går ind og siger, okay, her er den matematiske algoritme, baseret på de her input, så er outputtet det her. Så siger sekretæren, okay, hvis det her det er outputtet, så skriver jeg lige de ting ned. Så det har den så gjort for frame nummer 1. Så går vi videre til frame nummer 2. Så siger vores source, her er input, her er de ting, der skal sources, altså i forhold til, hvis det var noget, der skulle brænde, så er her noget mere benzin. Er du sød at brænde af? Så siger vores algoritme, ja, fedt, det gør jeg lige, baseret på de her parametre, så brænder ilden sådan her. På frame 2, så siger han, så når den her den er færdig, så siger sekretæren, fedt, det skriver jeg lige ned. Hvorfor er det vigtigt, at tingene bliver skrevet ned? Det er det, fordi når vi snakker om simulering, så kører vi det over tid. Og vi ved, at hvis jeg går hen og sætter ild til en stol, så til at starte med, hvis jeg sætter ild til det ene ben, så er det kun benet, der brænder. Hvad sker der, hvis jeg lader det ben brænde i 5 minutter? Ja, ilden spreder sig. Præcis, så spreder ilden sig. Men for at ilden kan sprede sig, så skal den jo vide, hvor den allerede er. Det ved ilden godt i virkeligheden. Men det skal vi have nogen, der holder styr på. Så her, så tager den simpelthen en snapshot. Hvordan er state of simuleringen på det her frame? Og det giver den faktisk til solveren på næste frame. Så frame 1, så tager den lige til allersidst, så siger den her er et snapshot af, hvordan simuleringen ser ud nu. Så går den videre til frame 2. Vores source siger, her er nogle nye ting. Vores assistent siger, her er sådan, som det ser ud på sidste frame. Og baseret på de 2 ting, så kan den opdatere simuleringen via algoritmen, og så ryger det tilbage til sekretæren. Giver det mening? Så det er den her, der holder styr på alting. Okay, men hvordan ved vi, hvad det er, den holder styr på? Lidt ligesom vi, når vi modellerer, og vi engang imellem har skulle bruge noget information, så har vi det, der hedder Geometry Spreadsheet, hvor vi kan se positioner af hver point, vi kan se normalerne, alle de her ting. Hvis jeg hopper herind, så får jeg det samme. Et lidt anderledes layout, men jeg har faktisk den samme information. Her har jeg informationer om solveren, her har jeg informationer om colliders, her har jeg informationer om geometri. Så her har jeg alle informationer, som den her simulering, den bruger for at skabe det her resultat. Skal vi bruge alle informationer? Nej, ofte så skal vi faktisk ikke bruge særlig mange af de her informationer, men det er rart lige at vide, at der er nogle forskellige informationer, som vi kan finde, hvis det er, vi skal det. Okay? Lige nu kan I se, at der er ikke noget, og det er fordi min source, den har ikke noget. Min source, den er tom. Så det vil sige, at jeg giver ingenting til simuleringen, og så beder jeg den om at prøve at simulere ingenting. Så bliver mit output også ingenting. Så det vi gerne vil, det er, at vi vil gerne give den noget at simulere. Og det er sådan, at typisk med de her source nodes, så beder den om at få noget, der kommer ude fra geometry kontekst. Og det er derfor, at vores .NET har inputs. Der har 1, 2, 3, 4 inputs. Vi plejer kun at bruge det første. Nogle gange kan vi bruge nummer 2. Den sjældne gang nummer 3. Jeg tror aldrig nogensinde, jeg bruger nummer 4.
De gør præcis det samme, så du kan også bare sætte ting i nummer 4. Det eneste du skal, det er, så skal du bare sørge for at fortælle den, at det er fjerde kontekst, du bruger, og ikke første kontekst. Så derfor så er det sådan noget, hvis du bruger de her presets, så giver det mening bare at pipe tingene i første kontekst. Okay, så lad os lige snakke om, hvordan ved hvad kontekst skal bruge. I kan se vores source, den siger geometry source. Use first context geometry. Der er first, second, third og fourth. Det er de her. First, second, third og fourth. Okay? Nu prøver jeg lige at kaste et grid ned. Bare for at have et eller andet. Det er fuldstændig ligegyldigt, hvad det er. Det piper jeg ind i første input. Og I kan se, lige så snart jeg gør det, så genererer den faktisk nogle partikler. Okay, hvad er partikler? Partikler, det er bare lokationer. Det er ikke andet. Så det er faktisk fuldstændig det samme, som hvis vi kigger på vores boks og trykker på vores point view. Der kan I se, der har I et point. Og vi har allerede lært, at vores point er bare lokationer in space. Det er vores partikler også. Det er ikke andet end det. Det har ikke nogen størrelse lige nu. Det har ikke nogen rotation lige nu. Det har ingenting. Hvis vi hopper herind i vores simulering, og vi kigger på vores spreadsheet, så kan I se, den har faktisk bare en position, og så har den nogle få attributes, som vores solver har lavet. Det er det. Den gør ikke andet. Godt. Nu har vi vores source, og I kan se, at den er blå. Så det vil sige, Houdini viser, hey, det her stykke geometri, der er blåt, det er det, du har givet mig, og det er det, jeg bruger som source. Hvis I gerne vil have den anden farve, så kan I trykke heroppe på guide, og så kan I sætte det til at være rød i stedet for, eller hvad I har lyst til. Okay? Så det er Houdinis måde lige at sige, hey, bare lige så du er klar over det, det er det her stykke geometri, som du har givet mig, her fra geometry-konteksten, ind i vores simulering. Giver det mening? Ja. Godt. Det vi så gerne vil, det er, at vi gerne vil simulere noget. Til at starte med, fordi at vi har et objekt, vi har en solver, og vi har en source, så kan vi simulere. Det er de 3 grundting, vi skal have. Hvis jeg simulerer, så kan I se, at der kommer bare flere points. Der sker ikke noget med dem, men de kommer bare. Så det vil sige, at den laver en masse points. Det er ikke særlig interessant, men det er faktisk en simulering. Godt. Lad os prøve at etablere et miljø, som vi sådan ligesom kan lægge genkendt til. Det vil sige, lige nu har vi en simulering, hvor der ingen eksterne kræfter er overhovedet. Vi simulerer nogle points, der bliver skabt 5.000 points hver sekund. Og hvert sekund det er per 24 frames, så hver 24. frames er der 5.000 nye lokationer fra det her grid. Og når vi bruger griden som source, så betyder det, at lokationerne spawner, altså det vil sige, at de bliver placeret oven på det her grid. Men de flytter sig ikke, og det er fordi, der er ikke nogen kræfter, der flytter dem. Så det vi kan gøre, det er, at vi kan kaste gravity ned. Gravity, det kender vi, tyngdekraft. Lige så snart jeg gør det, så kan I se, nu falder mine punkter. Så nu har jeg nogle punkter, der falder nedad. Nu simulerer jeg faktisk de her punkter. Giver det mening? Ja. Godt. Jeg slukker lige for min gravity. Det gør jeg bare ved at selecte min gravity mode, og så trykker jeg Q. Så disabler jeg den. Så fjerner jeg den ikke, men den er ikke aktiv mere. Hvis vi skriver force, så er der en masse forces her, som vi kan bruge. Det er eksterne kræfter. Buoyancy, det er, hvordan ting flyder i vand. Så er der sådan noget som drag. Det kender vi fra modstand. Det kan være sådan noget som friktion, hvis vi har nogle ting, der flytter sig hen over bord. Vi har en fan, altså en ganske almindelig, jeg ved ikke, hvad det hedder på dansk, det er også ligegyldigt. Men det vil sige, at vi kan faktisk opsætte en fan. Vi kan lave områder med forskellige forces. Vi har impuls forces, så det kan være en eksplosion eller et eller andet. Vi har vortex forces, vi har mange forces. Dem vi er interesseret i, det er dem, der hedder pop. Så jeg skriver pop force, og det er fordi, det vi simulerer, det er particles. Så derfor så vil vi gerne bruge particle forces. Og det er fordi, de noder her, de er specifikt konfigureret til at flytte particles. Det vil sige, de er optimeret til
partikler, også i forhold til, hvor hurtigt de kan udregne simuleringen. Ja. Der har vi noget, der hedder pop force. Vi har noget, der hedder pop axis force, så det vil sige, at vi kan sætte vi kan have eksterne kræfter omkring en global akse. Vi har noget, der hedder local force, vi har noget, der hedder metabolic force, osv. Jeg kaster en pop force ned, og den sætter jeg bare ind lige efter vores source. Vi kan også, hvis vi vil, holde den separat, og så sætte den ind i vores merge node her. Jeg er ikke så glad for det her merge node, halløj. Merge node sletter jeg, og så sætter jeg den bare her. Så nu ved jeg, at jeg har en source, og så får min source, den får nogle forces, og når jeg har sourcen, altså når jeg har bedt mine simuleringer om at give mig nogle nye points, og at de nye points skal have nogle kræfter, så kan jeg lave udregning. Lige nu, hvis jeg trykker play, så sker der ikke noget, så ligger mine points bare der, og det er fordi, at min amplitude, som er styrken på min kraft, den er sat til 0. Nu sætter jeg den til 10, og så kører jeg den igen, og så kan I se, nu flytter mine points sig, og de flytter sig i et vildt random pattern. De flytter sig i alle forskellige retninger, og det gør de med en styrke af 10 i alle forskellige retninger. Det vi kan gøre, det er, at vi kan lave det lidt tydeligere, hvordan sådan en force den ser ud. Og så sætter jeg min swirl til 10, og nu kan I se, nu bliver det sådan lidt mere curvy. Jeg sætter lige den her til 2,5 eller sådan noget i stedet for. Bare så at det ikke går helt amok. Så kan I se, nu bliver det sådan lidt mere bølgeagtigt. Det vil sige, nu større min swirl scale er, nu mere ens er kraften, der rammer den her partikel og den ved siden af. Nu lavere den her den er, nu mere individuel kraft får hver partikel. Okay, og der kan I se, der er ikke rigtig noget, der er ikke noget mønster i det her, det er bare til alle, spredt for alle vinde. Til gengæld, hvis vi går op og begynder at lave det her i nogle større skalaer, så vil I kunne se, at der er nogle mønstre i det. Og I får lidt mere sådan organisk og naturligt. Kan I se det? Mm. Ja, godt. Den her node, og gravity-noden, den kan man eddermame komme langt med. Der er ikke så mange andre noder, man behøves og rode med. I hvert fald i vores tilfælde, så tror jeg, vi siger, at det er det, vi skal bruge. Vi skal ikke bruge andet lige nu, og så opsætter vi en simulering baseret på det. Godt. Det første, nu når vi har simuleringen op at køre, vi har også lidt, det her det kalder man også noise i 3D-verdenen, og det er det, man bruger til at bryde et look, der er meget sådan uniform. Altså, når vi kigger rundt i naturen, så er der matematiske algoritmer, vi kan bruge til at emulere naturen. Så det vil sige, den måde vinden flyver på. Men det er sjældent, at du bare ser en vind, der flyver sådan her, ikke? Det der, det er ikke en vind. En vind kan være sådan noget som, så kommer der lidt af det her på, og så får man lidt mere den der, du ved, der kommer lidt mere sådan, det bliver lidt mere organisk. Ja? Giver det mening? Mm. Ja. Så det er det, vi bruger vores forces til, det er blandt andet, og for eksempel det her, det kunne være vind. Du kan så sige pop wind, eller hvad der måtte være. Godt. Nu har vi, jeg kalder bare det pop force, vi ved det der. Nu har vi vores kraft, ekstern kraft, den sætter jeg lige til 0, og det gør jeg, fordi at jeg vil ikke have den aktiv endnu. Vores gravity, den sætter jeg lige tilbage, den vil jeg gerne have aktiv. Jeg højreklikker på label, der hedder force, og så siger jeg revert to default. Så får jeg de værdier, der var i, da jeg lagde noget ned. Det er det, vi kalder standardværdierne, eller default-værdierne. Godt. Så nu har jeg det her. Der er nogle ting, som jeg gerne vil adressere først. Det allerførste, jeg gerne vil, det er, at jeg gerne lige vil gå ud af min Dynamics, og I kan enten trykke U for at hoppe op,
Ellers så kan I trykke, jeg plejer at bruge barn her, så trykker jeg bare på raket, så kommer der en geometry node. Så selecter jeg lige, den kan vi godt slet. Så selecter jeg lige min null node og trykker E, så får jeg raketten her. Yes. Så går jeg tilbage til mit grid, og så laver jeg lige mit grid lidt mindre. Så noget er det, så den passer herinde i. Og det kan også godt være, at det ikke er et grid, vi skal bruge. Det kan godt være, at det bliver noget andet i sidste ende, vi skal bruge end et grid. Men til at starte med, så bruger vi lige et grid. Godt. Cool. Så nu har jeg cirka størrelsen på det, jeg vil have. Nu passer det med min raket. Så kan jeg godt hoppe ind igen. Så nu har jeg fået størrelsen. Er I med så langt? Yes. Tror jeg. Ja. Okay. Det næste, som jeg gerne vil adressere, det er, jeg vil gerne adressere mængden af partikler, der kommer. Det ved jeg, at jeg gerne vil, fordi at jeg synes, det ligner, der er for mange partikler. Til at starte med, så kan man sige, at det her trail her, I kan se, partiklerne, de ligger helt hernede, det er alt for langt. Og det er noget med, at partiklerne, de er i live helt vildt længe, før de bliver fjernet. Det er det, vi kalder life expectancy. Så det vil sige, hvor lang tid er partiklen i live, før simuleringen går ind og fjerner den igen. Og det er fordi, vi kan bruge partikler til alt muligt sjovt. Hvis det er støvpartikler, så skal de jo bare have lov at være i luften. Hvis det er blade, jamen så skal de jo også bare have lov at falde ned og ramme jorden, og så blive liggende der. Men i vores tilfælde, der vil vi gerne simulere røg, og det er jo sådan, at røg over tid forsvinder. Ikke? Det laver den feature, der hedder dissipation, som jeg ikke ved, hvad hedder på dansk, det er sådan set også lige meget. Men over tid, så bliver den et med luften, og så kan man sådan mindre og mindre se. Hvis ikke, så vil verden se horrendous ud, fordi at der vil være røg overalt hele tiden. Så det jeg gerne vil, det er, at jeg gerne finde ud af, hvor lang tid de her skal leve. Og på min source, der har jeg noget, der hedder life expectancy. Og hvis jeg bare lader min mus være over den, og eventuelt holder kontrol med, så kan I se, life expectancy, how long the particles will live in seconds. Jeg ved, at 1 sekund er 24 frames. Jeg tænker, at min partikel skal leve 72 frames. Så det vil sige, hvis jeg ved det her, det er i sekunder, og jeg ved, at jeg gerne vil have, at den skal leve 72 frames, så kan jeg bare skrive 72, og så dividere med det antal frames, jeg har per sekund, 24. Og så får jeg det 3 sekunder. Så jeg vil gerne have de i live i 3 sekunder. Giver det mening? Og matematikken giver mening? Yes. Hvis jeg så trykker nu, så kan I se, at lige pludselig så falder de ikke længere end det der. Og det er fordi, de har en life expectancy på 3 sekunder. Så det vil sige, at den bliver lige så lang, indtil vi rammer 72, og så bliver den ikke længere. Så bliver den bare ved med at spawne nye partikler, og dem her i bunden, de dør. Godt. Det vi så kan gøre, det er, du kan se, at vi har det her horrible grid pattern, så det vil sige, den emitter grid pattern, og så falder det ned. Det gider jeg ikke. Jeg kunne godt tænke mig, at det var lidt mere, altså som en stream, og ikke sådan, du ved, sektioner. Jagged. Så har vi noget, der hedder life variance. Og life variance, det er randomness. Så hvis alle vores partikler lever 3 sekunder, det er ret kedeligt. Det kunne være fedt, hvis nogen af dem levede lidt længere, men det kunne også være fedt, hvis nogen af dem døde lidt før. Fordi så passer det med, at vi får lidt flere partikler heroppe, og så lidt mindre partikler her. Giver det mening? Den er også i sekunder, så den sætter jeg til 1. Så det vil sige lige nu, der har min partikel en chance for at leve op til 4 sekunder, men mindst 2 sekunder. Så prøver vi at simulere igen. Og vi kan lidt se, at der bliver mindre og mindre partikler hernede, fordi at der er flere og flere af dem, der dør, nu længere vi kommer ned. Godt. Så er vi så langt. I er med så langt? Ja. Godt. I siger bare til, hvis der er noget, der ikke giver mening. Den anden ting er, når vi nu har det her fine grid, det er, jeg kunne godt tænke mig, at det ikke var så stærkt, altså det ikke var så jagged her. Og der er simpelthen nogle metoder her, vi kan bruge. Under birth, så er der noget jitter birth time og interpolation source. Vi kan godt snakke om, hvad de her forskellige ting gør et eller andet sted, så kan man sige, det er lidt ligegyldigt.
det jeg plejer at gøre, at sige, det er bare prøv jer frem og se, at vi kan finde noget, altså 2 settings her, som giver det, I gerne vil have. I mit tilfælde var det negativ, med en interpolation source, der hedder forward. Vi behøver ikke snakke så meget. Altså, den laver noget lidt kompliceret matematik, hvor den laver nogle projekteringsudregninger, som så gør, at den kan offset de her partikler. Om ikke andet, så kan I se, at det den gør i hvert fald, det er, at jeg har nogle steady stream. Det er ikke så jagged, altså det er ikke sådan nogle steps, ligesom før. Giver det mening? Ja. Ja. Hvis I er interesseret i at få den helt matematiske breakdown af det her, så kan vi godt gøre det. Så gør vi det bare lige på et andet tidspunkt. Godt. Det aller sidste, jeg godt kunne tænke mig, det var måske at have lidt mindre points. Men jeg ved ikke, hvor mange points jeg skal have. Okay. For at jeg kan finde ud af det, så skal vi jo have de her partikler her. Og dem skal vi have lavet om til et eller andet, som man ligesom kan se. Og I kan se, at når jeg går ud tilbage til mit geometry network, og jeg kigger på mit .NET, så er partiklerne også heroppe. Så det betyder faktisk, at alt hvad jeg laver herinde, bliver automatisk eksporteret ud til den her kontekst. Det er ret smart. Så laver vi noget, vi har lavet før. Jeg laver en copy to points. Og det jeg gerne vil kopiere, det er metaballs. Så jeg tager mit geometry to copy, det er min metaballs. Og så tager jeg target points to copy to, det er min simulering. Og så gør jeg sådan her, og så får jeg det her. Okay, så er vi så langt. Det allerførste, jeg kan se, det er, at mine metaballs er for store. Og det kan vi enten ændre her, eller vi kan ændre det på partiklerne. Partiklerne, de har ikke nogen størrelse, når de er partikler. Så det vil sige, når de er sådan her, har de ikke nogen størrelse. Men på det tidspunkt, at vi beder dem om at blive til et stykke geometri, så har de en standardstørrelse. Så tillægger Houdini en standardstørrelse. Den standardstørrelse, den kan vi gå ind og overskrive selv. Og det gør vi lige. Vi kan starte med at prøve at gøre det herover, bare med metaballs, så kan vi tage vores weight. Er det ikke vores weight? Nej, det er det måske ikke. Jeg ændrer bare radius til komma på dem alle sammen. Lige præcis. Det var det, jeg ville sige. Der, så har vi sådan noget, eller det her. Okay. Og så spiller det. Den anden ting er, at jeg synes, som udgangspunkt, vi har alt for mange, metaballs. Så det vil jeg også gerne ændre. Så jeg hopper tilbage ind i min simulering, fordi det er faktisk inde i simulering. Og så sætter jeg den her constant birth rate til 15. Hvorfor 15? Det ved jeg ikke. 25 kunne sikkert også være godt nok. Så går jeg tilbage ud. Så trykker jeg simulere, og så kan jeg se, nu har jeg det her. Okay. Hvis vi gerne vil se det sammen med raketten, så kan vi eventuelt lige tage en merge node og merge vores raket og vores copy to points sammen. Så nu kan vi se. Okay, det er i hvert fald for lille nu. Den her radius er simpelthen for lille, når vi kun spawner 15. Så jeg sætter den her tilbage til 1 og ser, hvad det giver mig. Det er lidt for stort. 0,5 måske. Ja, det er ikke helt ved siden af. Det er ikke helt ved siden af. Okay, jeg tror, jeg går tilbage ind i min simulering. Nu bliver det bare et spørgsmål om at gå frem og tilbage. Så man kan tweak simuleringen, og så kan man se resultatet. Jeg tror, jeg sætter den til 25. Så prøver jeg at gå tilbage, og så ser vi, om 25 er det, der skal til. Ja, det er nok ikke meget galt. Jeg ændrer mine metaballs til 0,6 i stedet for, så får jeg sådan noget af det her. Okay, de skal i hvert fald dø meget, meget hurtigere. Så jeg går tilbage herind, og så siger jeg life expectancy, i stedet for at det skal være 3 sekunder, så prøver jeg med 1,5 sekund, og jeg sætter stadigvæk life variance til 1 sekund. Ja, det er ikke helt ved siden af. Jeg prøver lige at gå i mit front view, så jeg kan se det her fra siden af. Ja, okay, godt. Det er egentlig rigtig godt tilfreds med. Altså som udgangspunkt. En af de ting, jeg godt kunne tænke mig, det var,
at nu længere tid partiklen har været i live, nu mindre bliver den. Så det vil sige, at den skal være størst heroppe, og så skal den over tid blive mindre og mindre. Yes. Godt. Det kan vi gøre på 2 måder. Og nu lader jeg det være op til jer. Vi kan gøre det med en point warp. Og en point warp er en nodegraf, hvor vi kan manipulere forskellige attributes, altså forskellige egenskaber, som position, velocity, force, alderen på partikler og sådan noget. Eller vi kan gøre det med en point wrangle, og en point wrangle er det samme som den her, men det er kode. Så det vil sige, at vi kan kode os ud af det, og vi skal skrive 2 linjer kode, så det er ikke fordi det er meget. Eller vi kan tage den visuelle kode med noder. Hvad vil I helst? Jeg tror mest, jeg er til noderne. Ja. Hvis det er... Hvad siger du, Jonas? Vi kan gøre begge dele. Vi gør begge dele. Det synes jeg lyder godt. Okay. Point warp, så skriver jeg lige adjust p-scale. Og hvorfor adjust p-scale? P-scale, hvis vi tager vores points her, vores popnet, og vi så trykker på geometry spreadsheet. P-scale er en af de attributes, som Houdini automatisk laver og bruger på partikler. Så det vil sige, p-scale, altså det her navn her, er et reserveret keyword, som du kan overskrive, og så forstår Houdini, hvad det er. P-scale står i øvrigt for particle scale, så det giver ret god mening. Godt. Så det vi gør, det er, at vi hopper herind, og så har vi vores simulering, den kan vi lige kigge på, og så kan vi sige, godt, vi kunne måske godt tænke os, at vores raket trail, som vi har her, at det ikke er længere end, lad os sige 10, måske 15 ned, og derfor så skal der ikke være mere, så er røgen væk. Lad os bare sige det. Det vi gerne vil, det er, at vi kan gerne kigge på vores raket, og vi ved, at lige nu simulerer vi langs y-aksen. I kan se, at partiklerne falder langs y-aksen, den falder bare ned i negativ y. Okay? Så det allerførste vi gerne vil, det er, at vi gerne vil lave en p-scale attribute. Det gør vi ved at bruge en bind node. Hvorfor bind? Jeg ved ikke, hvorfor den hedder bind. Det hedder den bare. Og den her bind node, den vil skabe en attribute. Jeg kalder attributen p-scale. Undskyld, den skal hedde bind export. Bind export. Den skal hedde p-scale. Og hvis vi så kigger på vores VOP her, og vi kigger i Geometry Spreadsheet, så kan I se, at vi skulle gerne have en p-scale lige om lidt. Jeg putter bare det, der hedder en konstant, så jeg har lavet en constant node, som bare er 0. Og nu kan I se, at jeg har en p-scale på 0. Godt. Hvis jeg har lavet en p-scale på 0, så går jeg lige ned til min copy to points, og så kan I se, at der er ikke noget. Der er ikke flere metaballs tilbage. Og det er fordi, vores metaballs har en størrelse af 0. Så det vil sige, at de eksisterer ikke rigtigt. Hvis jeg går ind og ændrer min konstant til 1, så kan I se, at nu har jeg en størrelse på 1. Så det vil sige, at jeg har lavet en parameter herinde, hvor jeg kan styre størrelsen på mine metaballs. Så tænker jeg sikkert, Jesper, hvorfor skal vi det? Det kan vi jo bare styre her på vores metaball. Det er fordi, vi gerne vil gøre det per point, så hver point skal have en forskellig skala, og skalaen skal ændre sig over tid. Det kan vi ikke gøre her. Det skal vi gøre på vores points. Godt. Nu ved vi, at vores p-scale attribute, den virker, fordi hvis jeg ændrer den her slider, så ændrer størrelsen på vores metaballs også. Så det vil sige, at vi ved, at vi har lavet en attribute, som Houdini forstår, og vi ved, at vi kan ændre den. Men jeg vil jo ikke sætte den her attribute til at være den samme værdi for alle mine points. Så jeg sletter lige min constant value igen. Det jeg gerne vil, det er, at jeg vil gerne tage vores position i verden langs min y-akse, og så vil jeg gerne baseret på det lave en størrelse. Godt. Så hvis vi sådan skal prøve at beskrive, hvad det er, vi gerne vil med ord, så kunne jeg godt tænke mig at sige, hvis min partikel er på 0 i y-aksen, så skal den have størrelsen 1.
hvis den er på position minus 15 i y-aksen, skal den have størrelse 0. Og alt efter hvor den er ind imellem, skal det være relativt dertil. Giver det mening? Ja. Godt. Hvordan kan vi gøre det? Jamen det kan vi simpelt gøre. Vi kan tage vores position, som er en vektor. Det vil sige, den har både x, y og z. Og så kan vi sige vector to float. Hvad gør det? Det giver mig adgang til positionens forskellige komponenter. Så det vil sige, det her det er min x-akse, det her det er min y-akse, og det her det er min z-akse. Det eneste jeg skal bruge, det er min y-akse. Godt. Jeg ved, at min y-akse heroppe er 0. Jeg ved hernede er den minus 15. Jeg har ikke lyst til at bruge de værdier. Jeg har lyst til at lave nye værdier, men baseret på de andre værdier. Så det vil sige, hver gang, at min position i y-aksen er 0, så skal min pi-skala være 1. Og hver gang den er minus 15, så skal min pi-skala være 0. Så det vil sige, at jeg laver en relation mellem position og skala. Og det kan jeg gøre ved en fit range. Okay? Min fit range, den tager en value, så det vil sige en værdi, og i den her tilfælde, så er værdien y-aksen. Og så kan jeg specificere, hvad er det for nogle værdier på min y-akse, jeg gerne vil bruge, og hvad skal den så output i stedet for. Vi blev enige om, at det var mellem 0 og minus 15, så skulle den lave 1 til 0. Så det sætter jeg. Okay, det er lidt forvirrende. Det kan jeg godt se. Men lad os prøve at break det helt ned. Det, der egentlig sker her, det er, at nu højere den her værdi i y-aksen den kommer, nu længere mod 0 går vi. Så det vil sige, at det bliver en kurve, der et eller andet sted kigger på, jamen når den her værdi i vores y-akse er det her, så bruger den her kurve mellem 0 og 1 til at slå op, hvor eksisterer jeg så hen på den her kurve. Giver det mening? Ja, det tror jeg. Vi gør lige sådan her helt hurtigt. Godt. Ellers så kan vi lige prøve at... Så det vil sige, her er et ganske... Ja, jeg ved godt, det er træls det her, for det er sådan noget koordinatsystems Men det er sådan der. Den der er 0, den der er minus 15. Der står 15 der bare. Vi er blevet enige om... Der falder lige en partikler virkelig 15 meter. Ja, det gør de lige nu. Okay. Ja. Det har jeg bare bestemt, de gør i hvert fald. Det kan vi jo selv styre, hvor meget de falder. Så det vil sige, det her, det er vores position, så der skal være P. Og det her, det er vores skala. Det er virkelig svært at skrive med mus. Der står skala der. Den har vi sat 1 og 0. Så det der sker, det er, at Houdini laver en kurve sådan her. Det er den kurve, vi bruger. Så hver partikel spørger sig selv, hvert eneste frame spørger sig selv, hvor er jeg henne? Hvad er min y-position lige nu? Så lad os sige, det er den her partikel her, den der partikel. Den spørger sig selv, hvor er jeg henne lige nu? Og vi kan se, at den er, lad os bare sige, den er 10, minus 10, for eksempel. Og minus 10, det ligger her, siger vi lige. Igen, det her er bare for illustration, det er ikke præcist. Så siger partiklen, okay, jamen hvis jeg er på minus 10, så går jeg lige ud og finder kurven. Der rammer jeg kurven. Hvad værdi skal jeg så have lige nu? Så går den lige ned og slår det op på skalaen, og lad os bare sige den værdi, hvis den er 10. Cirka en tredjedel. Så skal den så have, ja præcis, 0.33. Wow, det var flot skrevet. Ja, du hører det. Nej, 0.33. Okay, det er det, der sker. Og den her udregning, den sker for hver partikel, og det sker hver frame. Så det vil sige, når den her partikel så på næste frame har flyttet sig, lad os sige, den har flyttet sig herned, så spørger den igen, hvor stor skal jeg være? Og så siger det her system, jamen hvor er du henne i verden? Om jeg ligger på minus 12,
så slår den op på kurven, og så får den en ny værdi. Giver det mening? Ja. Godt. Den sætter vi lige ind i skalaen, ind i p-scale, og I kan se, lige så snart jeg gør det, så har jeg større heroppe og mindre hernede. Nu kan jeg gå ned, og så kan jeg faktisk lege med, hvor langt ned jeg skal være. Kan du se det? Jeg kan egentlig lave mit trail længere, eller jeg kan lave det kortere, hvis jeg vil det. Jeg kan også lave størrelsen større heroppe, og stadigvæk mindre hernede, eller jeg kan sige, at minimumstørrelsen skal være 0,1. Så det vil sige, at jeg har fuld kontrol nu over størrelsen. Men det har jeg så ikke helt alligevel. Fordi hvis vi går tilbage hertil, så hvad er det her for en kurve? Lineær proportionel. Den er nemlig lineær, og det er super kedeligt. Når ting er lineær, så er det kedeligt. Så derfor, så sætter vi den til 1 og 0, og så kaster vi lige en node mere ned. Og den node, den hedder en ramp node. Og den ramp node, der ændrer jeg ramp-typen til en spline ramp, og så sætter jeg den ind. Og så kan I se, så forsvinder min points igen. Men det er fordi, at min ramp herude, den er sat til 0 og 0. Nu kan I se, nu har jeg en kurve her, som er lineær. Men det behøver ikke at være lineær. Jeg kan sige, at den skal være en Bézier-kurve. Sådan her. Og så kan jeg sige, hey, du skal have det her fall-off i stedet for. Okay, nu har vi al kontrol i verden til at forme vores trail, som vi vil. Til allersidst, så kunne jeg godt tænke mig at lave én ting mere. Og det er fordi, lige nu der ved vi, at vores output er mellem 1 og 0. Men hvad nu, hvis jeg gerne vil have, at det var mellem 10 og 0? Så kunne jeg godt gå herind og skrive 10. Der er bare et problem. Når jeg bruger en ramp, så skal den værdi, der kommer ind i ramp, være mellem 0 og 1, eller 1 og 0. Det skal den være. Og det skal den, fordi den bruger faktisk ikke værdien 0 og 1. Den ser 0 og 1 i en relativ kontekst, der hedder 0% eller 100%. Og så siger I 0% eller 100% af hvad? Jamen det er jo af den værdi, vi har givet herfra. Okay? Så derfor, så vil vi altid beholde vores input til vores ramp, til at være mellem 0 og 1. Og så det vi godt kunne tænke os efterfølgende, det er at multiplicere. Så jeg laver det, der hedder en multiply, constant, like so. Og så kan jeg gå ind og multiplicere med 10 for eksempel, eller 2. Det kan jeg sådan set gøre, hvad jeg vil. Jeg bruger en almindelig, jeg viser jer multiply constant, fordi den har en indbygget parameter i sig. Jeg bruger lige en almindelig multiply, sådan her. Og så kaster jeg det ned, der hedder en parameter node. Og hvad er en parameter node? En parameter node er en node, der laver en parameter, som er tilgængelig for mig herude. I kan se, der er noget, der hedder par. Hvis jeg går ind og tager navnet her, og så skriver jeg overall scale, og går tilbage, så vil I se, den hedder overall scale. Okay? Så nu har jeg en overall scale, jeg kan lege med. Og det er sådan, hvis jeg sætter den her til 5, så er det jo, at den her del af kurven, som er 0, det vil så matematikken vil bare hedde 5 gange 0, det er 0. Til gengæld så er 1 gange 5, 5. Så det vil sige, at nu går med en kurve mellem 0 og 5, i stedet for 0 og 1. Yes, giver det mening? Ja. Godt. Så kan vi gå tilbage og kigge på vores raket. Og så kan vi se, om vi synes, det her det ligner noget. Ej, det er jo ikke helt ved siden af. Måske så er skalaen lidt for stor. Så den kan jeg lige dial ned. Godt. Så har vi et lille sødt trail til vores raket. Okay. Skal vi tage kodeudgaven af det her også? Det ved jeg ikke, om jeg har tid til. Det er i orden, det gemmer vi så til en anden gang. Godt, det aller sidste, vi kan sidde og lege med nu, det er, vi kan introducere noise. Så det vil sige, nu sætter jeg den her til at være 2 for eksempel. Så går jeg tilbage ud, og så kigger jeg, og så bryder det lidt op. Det synes jeg ikke, det gør. Hvis I gerne vil se resultatet, men samtidig kunne tweak tingene, så er der den her oppe i viewporten, der er sådan en lille pin, sådan en lille knappenål, den kan I trykke på.
så betyder det, at viewporten, den opdaterer ikke, når I diver ind i en anden kontekst. Den opdaterer baseret på tidslinjen, men den opdaterer ikke, det vil sige, den går ikke tilbage til points, den viser det her ud. Så når jeg hopper tilbage ind, så kan I se, at jeg kan faktisk tweak ting herinde, men jeg får stadig lov at se min metaverse. Så kan jeg egentlig bare begynde at sidde og lege med det her. Så kan jeg sætte den til 10, hvis jeg vil, og så se, hvad der sker. Okay, så kommer det til at se sådan der ud. Det er ikke så godt. Så siger vi 2,5. Ja, det er bedre. Jeg kigger lige. I kan se her, mine points, de er helt hernede. Men de er allerede sat i 0-skala heroppe. Så det jeg gør, det er, at jeg går lige tilbage til min life expectancy. Og så sætter jeg den lige ned igen. For der er ingen grund til, at jeg har mine points helt dernede, hvis ikke de bliver brugt. Der. Så der kan jeg se, der har jeg et point, men den er 0. Og så skulle den gerne dø lige om lidt, og det gør den også. Okay. Så det vil sige, nu har jeg optimeret, sådan at jeg ikke bare har nogle points, der ligger og flyder rundt hernede, som jeg aldrig kommer til at se. Fordi at skalaen på metaborgen er 0. Jeg tror, jeg sætter den her til sådan noget som 1,5. Og det aller sidste, jeg godt kunne tænke mig, det var, at jeg kunne godt tænke mig at lege lidt med den her. Jeg kunne godt tænke mig at animere den. Så på mit første frame, der sætter jeg den her til 4. Og så holder jeg alt i bund og trykker på den. Og så kan I se, at den bliver grøn. Så flytter jeg den til 72, tror jeg. Og så skriver jeg 15. Og så trykker jeg på alt. Jeg holder alt i bund, og så trykker jeg på den igen på venstre klik. Så nu kan I se, at nu har jeg 2 keyframes. Og nu flytter værdien, så nu har jeg animeret den. Og så tror jeg herfra og op til 120, der sætter jeg den til 30. Trykker jeg alt i bunden og trykker venstre klik, så har jeg den. Så trykker jeg shift i bunden og venstre klikker på den her. Så får jeg den her lille vindue. Det er min animationskurve. Og den vil jeg gerne lige lege lidt med. Jeg kunne godt tænke mig, at jeg virkelig laver et ramp up. Som om, at det er som om, den skal til at flyve. Så går jeg tilbage, og så kigger jeg på min raket. Så kan du se, der kommer ikke så meget til at starte med. Og så lige pludselig, bum, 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 og så flyver den. Cool! Jeg tror ikke, vi kan nå mere i dag end det her. Det er sådan en meget simpel introduktion, hvor vi lige får lidt kontrol sat op til vores system. Jeg kan altid gå ind og lege med den her kurve her. I kan se, jeg kan altid gå ind og ændre udseendet på min kurve efter min simulering. Så jeg kan bare gå ind og sige, jeg kunne godt tænke mig, at de døde lidt før det. Jeg kunne godt tænke mig, at jeg kan gå ind og lave den slags form, jeg gerne vil have. Altså hvis det gerne er den her, jeg vil have, så kan jeg gøre det. Jeg kan lave den lidt mere stor op i toppen og lidt mindre her. Altså jeg kan virkelig gå ind og forme min animation, som det passer mig. Yes. Og det kan godt være, at der skulle være lidt flere points. Det kan også godt være, at den skal starte på 0 i stedet for 4. Så der ikke er nogen. Så gør de ændrer det. Hvis I tager jeres keyframes og kører over hen til der, hvor jeres key sidder, altså der, hvor jeres animationsværdi sidder, og I kan se, den er lysegrøn her, så kan I bare ændre den, og så opdatere den. Ellers så kan I se på de andre frames, der er den lyseblå. Det betyder, at den er stadig animeret. Det er bare ikke her, at værdien var indtastet. Så det vil sige igen, når I siger fra 0 til 15 her, så er der en lineær kurve her imellem. Med mindre, at vi har gået ind og ændret den kurve, som vi har gjort her. Den er ikke lineær, den her. Den er mere eksponentiel. Men you get the idea. Matematikken er præcis det samme, som jeg viste før. Med det her stykke matematik. Det lyder fancy, når jeg siger, det her stykke matematik, det er jo virkelig ikke kompliceret matematik. Men I kan se nu, at det kan faktisk være, at jeg godt kunne tænke mig, at den her stod til 0 til at starte med. 0, og så stille og roligt kommer den i gang. Jeg er ikke helt tilfreds med den der kurve. Jeg kunne måske godt tænke mig, at den var lidt mere den der vej. Men nu kan I virkelig gå ind og lege med det udtryk, I gerne vil have.
for eksempel. Giver det mening? Ja. Jeg håber, det var et sjovt lille sådan projekt. Mm. Og lege med. Og så tænker jeg, at hvis I har tid, så sidder og lege med det til vi ses igen. Sådan at de har en animation næste gang på mandag, så kommer I jo til at modellere videre på raketten. Men vi kan altid bare importere den opdaterede raket. Og når vi så har det, så kan vi lave en lille animation, hvor den faktisk flyver afsted. Cool. På torsdag, der er jeg på arbejde i København. Jeg er i København hele ugen på arbejde. Og sidder til møde hele dagen. Så på torsdag kommer jeg ikke. Torsdagen efter, til gengæld, der er jeg inde ved paradigmeskiftet. Så der laver jeg en in-house live class. Og der tænker jeg, at jeg tænker egentlig bare mest, at jeg går rundt og hjælper. I forhold til, hvis ikke I er blevet helt færdig med flaget, og så videre. På det tidspunkt håber jeg også, at vi har licenser. Så kan jeg hjælpe med at få det eksporteret tilbage i Blender, og få renderet flaganimationen, eventuelt lave animation her, og så videre. Men ja, det er bare sådan, jeg ved det, at